velkommen til den her video. I dag vil jeg vise jer lidt rundt på båden. Ja, undskyld, der er lidt bølger rundt omkring, men det bølger lidt. Hernede der har vi min forældres værelse. Vi har købt lidt øl og cola. Bare cola. Og så, ja, her har vi et lille vindue. Og det kan I så ikke så godt se. Men det er i hvert fald så her. Der har vi et WC, toilet. Det toilet der ikke er skyllet ud, men alligevel. Her har vi et lille øje. Her sover Simon, min lillebror. Så har vi en af min fars venner, der hedder Lars. Og han er rigtig sød. Han er den værste. Nej. Her har vi min lillebror, Simon. Han er sjov og grim. Her har vi så et af styrerummene. Vi har et ovenpå og en nedenunder. Og her har vi en masse knapper, jeg ikke ved en pind om, hvad gør. Men de er jo jeg ved en af dem der, det er dybknap. Jeg mener, det er den der. Det er den vigtigste knap. Ja, det er dybknap. Dybknappen er altid vigtigst. Godt råd, hvis I skal have en bil, I skal så meget have dyb foran. Ja, selvfølgelig skal man. Jeg skal dyb foran, faktisk. Her har vi skaberne båden, min far. Og her har vi endnu en af mine families venner. Og ja, her har vi så et andet styr, hvor der ikke er så mange fancy knapper. Det synes jeg, min far skal få gjort noget ved. Her har vi stol. Ja. Så her har vi mor, der har været ved at vaske op. Vi har lige spist ud i noget boblevær. Her har vi min lillebror igen. Så flytter min lillebror så lige. Så. Ja. Og her har vi så lidt elektronik, hvor vi får opladet. Interessant børnevoksne. Det har vi så er et meget sjældent skakspil. Og her har vi nogle computer. Her sidder vi og spiller, når vi sejler. Ja, vi kan spille, mens vi sejler og oplader. Og så. Og så hvis vi lige går over her. Så. Markus, du bliver så vigtig. Her har vi lige, vi har jo lige købt ind. Vi har været inde med Tyskland. Vigtigt. Filmer er der. Vigtigt. Ja. Så. Nå, og her har vi lidt popcorn, lidt popcorn, til mig. Seriøst, lidt popcorn. Ja. Vi har taget pakke med cirka 10 popcorn. Vi tømte lige deres lager popcorn. Her sover mig og min lillebror Jonas. Vi får en meget lækker søvn. Jeg hedder ikke Jonas, jeg hedder Simon. Ja, det er Simon, og jeg lillebror vil Simon. gerne sove i en kål, fordi han laver kål. Ja. Kål. Det kål smager ikke godt. Men tak for at I så med på den her video. Jeg håber det var en god video. Hvis det var, så like. Og hvis I vil gerne se den her video, ja, som Simon lige, min lillebror sagde, spænd. Hvis I vil synes det var sjovt. Husk lige at skrive nogle kommentarer, ikke? Ja, og hvorfor I disliker selvfølgelig. I kan altid bruge konstruktiv kritik. Og vi ses. Dislike me.